Hej så. Jeg hedder Ida, og jeg studerer sundhedsteknologi på 5. semester. Og jeg vil lige give jer en rundvisning her på sundhedsteknologi i dag. Og jeg synes, vi skal starte op på 4. etage her i bygningen Edison. Så I kan bare komme med mig. Nu er vi kommet op på 4. etage. Og det er egentlig her, at vi gennem de fleste af semestrene har mest undervisning. Jeg kan lige prøve at vise jer nogle af lokalerne her. Det her, det er 430. Og det er de lidt større lokaler. Nu skal jeg lige finde lyset. Det er måske bare sådan noget. Ja. her kan man være ret mange. Og vi er nogle ret store hold på sundhedsteknologi. Så det kræver nogle gange et så stort lokale her, når vi har holdundervisning. Det her, det er lokale 408. Det er sådan et af de lidt mindre lokaler, som vi også bruger til holdundervisning. Ja. Yes, og så tænkte jeg lige, at jeg kunne vise, at man også kan komme udenfor her på 4. etage, hvilket er ret rart. Hvis man har flere undervisningstimer i træk heroppe. Ja. Så herude kan man lige trække lidt luft. Det er især dejligt om sommeren, synes jeg. Her på 3. etage, der er det egentlig bare alle vores undervisere, der har kontor her, men det er godt lige at vide, hvis der er noget, man vil spørge dem om, eller noget, man er i tvivl om. Så de fleste af underviserne, de har det egentlig fint med, at man bare lige banker på. Så tænkte jeg lige, at vi kunne stikke hovedet ind i RIA, som er rådet for ingeniørstuderende i Aarhus. Herinde kan man blandt andet få et kaffeabonnement. Men vi kan lige stikke hovedet ind en gang. Så her kan man tage kaffe, for eksempel. Man kan også sidde her og bare hygge sig lidt. Herover i Sjernet, der har vi lidt mere plads til lidt større gruppearbejde. Hvor der også både er tavler, man kan skrive på, og så de her store borde, man kan sidde ved. Fordi vores semesterprojektgrupper, de er sådan omkring 6-8 personer, så det er rimelig vigtigt at have de her lidt større borde. Så der er god plads til gruppearbejde, og man kan også have sine ting her i skabe, hvis man er interesseret i det. Og så synes jeg lige, vi skal stikke hovedet den her. Det er også en af de lidt større forelæsningslokaler. Og herinde, der har vi for eksempel haft undervisning på tværs af studieretningerne. Yes, og det herinde, det er LoddeLab. Det er herinde, vi lodder og laver elektronik. I kan lige stikke hovedet ind her en gang. Det her, det er en af vores nyligt byggede bygninger, hvor vi har et lokale her, som blandt andet har en masse sådan arbejdsområder. Og så har vi også vores 3D-print Maker Lab lokaler her om bagved. Man kan se gennem ruderne. Og der er både plads til gruppearbejde her, men det er også her, vi har, hvis vi har nogen ude fra private firmaer, der holder oplæg, så er det også her, det foregår. Da
den her bygning, vi skal til at gå ind i, den hedder Nyborg. Ja, kom med mig. Her, der har vi en lille selvbetjeningskantine. Ja. Hvor man kan få sandwich og kaffe og sådan noget. Det vi er kommet til nu, det er vores lille bibliotek, hvor der er forskellige kroge, hvor man både kan sidde og arbejde, men man kan også låne bøger. Det her, det er Katrines kælder. Den er så ikke rigtig åben lige nu, men det her nede, vi har vores fredagsbar, som er åben hver fredag efter klokken 14. Ja, så det er mega fedt. Så det var en rundvisning på sundhedsteknologi. Tak fordi I så med, og det kan være, at vi ses her et sted på et tidspunkt. Hej hej!